Vi vil nu gå til spørgerammen. Den kommer til at have de samme elementer, som I har været igennem, nemlig proces, økonomi, organisering, infrastruktur, indhold i DDB, og så skal vi også snakke lidt om den kritik, der er blevet rejst, og så skal vi til sidst se på jeres succesrate i forhold til opgaveløsningen. Jeg vil lige høre om, er der kommet et svar? Skal vi ikke lige prøve at se svaret på det spørgsmål, hvis det kunne da være sjovt. Og så vil jeg lige så stille, gå i gang med opvarmningsspørgsmålet. Ved I hvad, jeg synes, det tog rigtig lang tid med at lave den der rapport. Hvorfor tog det så lang tid? Hvad var I uenige om? Ralf? Der er før set rapporter, der har taget meget længere tid at udarbejde, når KL og staten skulle udarbejde rapporter. Det vil jeg godt lige sige. Det gør vi overhovedet ikke. Der har været en række spørgsmål undervejs, som vi har drøftet, som man på diplomatisk embedsmandssprog siger. Jeg har ikke lyst til at gå langt ind i alle detaljer omkring det, fordi nu sidder vi jo op fælles, men der har der været diskussioner omkring, hvor skulle sekretariatet placeres, og i hvilket omfang skulle det være frivilligt det ene og det andet, det tredje at slutte sig til. Det har været sådan nogle diskussioner, som vi har haft, og så har det også været diskussioner, som sådan har været meget, hvad skal man sige, teknisk karakter omkring, skulle man nu bygge systemer på den ene eller den anden måde. Det her er jo kompliceret stof, både teknisk, men selvfølgelig også organisatorisk. Jakob, har drægtighedsperioden været helt normal for sådan noget? Det kommer an på, hvad man sammenligner med, tror jeg. Men jeg vil sige, udover at der selvfølgelig har været nogle diskussioner, så har der også været en afklaring af faglig karakter. Fordi, og det kan man også se i rapporten, man har jo været omkring andre modeller også. Kunne man forestille sig et endnu bredere samarbejde, for eksempel med andre sektorer, forskningsbiblioteker, museer, skolebibliotekerne. Så det har jo selvfølgelig også været noget, som vi lige skulle omkring og afklare. Og der har jo også været den her diskussion, som I er bekendt med. Kunne man forestille sig et endnu mere fælles indkøbssamarbejde og en fælles pakke og den slags ting? Så det er jo også nævnt i rapporten, at man har været omkring nogle andre, og så har man jo endt med det her resultat, og det tager også lidt tid. Tak, jeg tror godt til økonomien. Har svaret været der i øvrigt? Nå, jeg er nok den eneste, der ikke har set det. Det var meget flot. Det var meget flot. Hvor meget? 2013. 2013. Altså, så kommer vi tilbage til, om det er et udtryk for naivitet eller realisme. Ja, nu tror jeg, at Lars Bornæs, han lige skal... Det dæmper sig. Ja, det er økonomi nu. Nu har de to herrer fra KL og styrelsen jo været enormt gode til at holde tid. Nu skal det ikke være os. Men økonomien, skal der ikke herske nogen tvivl om, at det er noget, som vi alle sammen har set frem til. Og der har været en enormt positiv stemning også her på rådsmøde omkring det. Men et frækt spørgsmål, Ralf. Hvornår er kommunerne og KL begyndt at interessere sig for infrastruktur? Det er jo en relativt ny model, at det ikke er staten, der skal finansiere det hele. Det er meget forholdsvis ubekendt, det der med, at staten finansierer det hele. Det har jeg da sjældent været ude for, Sten. Så kunne vi sige, hvad med motorveje for eksempel? Motorveje. Og andre ting. Asfalt ofte. Ja, ikke det hele, det er rigtigt. Det er også kommuneveje, kan man sige. Ja, der er også kommuneveje. Nej, altså jeg vil da omvendt sige, at der er jo synes jeg, ikke tradition for, at staten går ind og finansierer kommunalt IT. Og det der med, hvad der egentlig er infrastruktur, hvad det egentlig ikke er, når man taler IT og digitalisering, det er jo forholdsvis svært. Vi har masser af digital infrastruktur i en kommunal sektor, som er fuldstændig kommunalt finansieret, samtidig også kommunalt ejet. Noget af det er PT-ejet af kommunedata, men vi betaler til det dyre domme. Det er også infrastruktur, så det mener jeg sådan set, det er sådan set nok nærmest uenig i. Jeg tror, at man må sige, jo, vi betaler i stort set vores infrastruktur selv, okay. Digitalt. Godt. Men så har der jo hele tiden været en diskussion, du sagde det jo faktisk meget fint, at det er et bruttobeløb måske. Kunne det her blive til ikke 5 kroner, men 3 kroner per læser? Og er vi i gang med en forhandling og en justering af det her projekt økonomisk også? Og det er måske til jer begge to. Jamen jeg kan da godt svare ved at sige, at jeg håber da meget, at vi ryger ned på 3 eller noget, et mindre tal. Det vil da være rigtig herligt. Vi har givet vores bedste bud, og vi har gjort os umage for ikke at skynde for lavt. Fordi det er meget bedre at sætte tallet ned, end det er at skulle sætte det op efterfølgende. Og jeg kan da sagtens forestille mig den debat, vi skal have de kommende måneder for at kvalificere det tal. Hvis jeg må supplere, så vil jeg sige, at selvfølgelig skal man ikke
prøve at kræve flere penge ind, der skal bruges. Jeg synes også, man skal kigge på DDB som en ramme, som man kan udfolde, og man kan jo bære det ind i de rammer, som folkebibliotekerne kan blive enige om også. Det er jo ikke kun en målsætning, at det skal være så lidt som muligt eller så billigt som muligt. Man kan også prøve at kigge på, hvad kan vi lave oven på den her infrastruktur? Hvad kan den bruges til? Hvad kan den løfte af af opgaver, man ellers skulle varetage? Og det synes jeg også er et vigtigt perspektiv. Bestemt. Men den proces, der nu, det du siger Rolf for os, eller Ralf også, at der bliver en eller anden form proces. Hvor lang tid løber den omkring økonomien? Har I et bud på det? Er det noget... DB vil gerne give nogle bud også, og så videre. Det er jeg sikkert også på, at mange biblioteksfolk vil, og politikere måske også. Altså det første, vi skal, det er jo at finde ud af, hvad det er, vi skal have på hylderne i DDB. Mm. Og også på den korte bane. Ja. Det er meget svært at gå ud og bede om tilslutning til noget, hvor det ikke rigtig, man kan forklare, hvad det egentlig er, man har på hylderne og gerne vil sælge. Så det er ligesom jo step 1. Og der er jo noget catch 22 over det, fordi så længe vi ikke har nogen, der slutter sig til DDB, så er der jo ikke så meget finansiering. Så der er et eller andet der, vi skal have fundet en rigtig god plan for, og man kan sige, jo mere vi på forhånd ved, at kommunerne er parat til at slutte op, sådan som udgangspunkt, som idé, jo bedre er det jo i forhold til at være lidt modig med, så også at sige, at vi har noget på hylderne fra start af, som er værd at købe, ikke? Konkret kunne man forestille sig, at koordinationsgruppen i dialog med styregruppen finder nogle forslag til, hvad man kunne have, og så ud fra det prøver at nærme sig en økonomisk ramme, og så har en dialog med kommunerne om det. Må jeg sige en enkelt supplement, og det er, at det der med, hvad prisen er for indbygger for at være med i DDB, er jo selvfølgelig interessant, men det er jo lige så interessant, hvad det er, man derhjemme i givet fald kan spare. Altså, det er jo det regnestykke, man skal lave. Det er jo ikke den isolerede pris på, hvad det er, lige DDB koster. DDB's succes baserer sig på en tilslutningsgrad over 3 år på 80-90%. Hvad nu hvis tilslutningsgraden bliver 60% over 5 år? Altså, jeg tænker på, om frihedens pris ikke er voldsomt stor i forhold til at få en succes her, Jakob. Det kan man sige. Jeg er nu ikke så bekymret for tilslutningen. Altså, jeg tror da også, at DDB-organisationen vil være meget interesseret i at være lydhør, sådan at alle kan spejle sig i den organisation og have lyst til at deltage. Men det kan du da have ret i, at det kunne måske være nemmere på nogle områder, hvis det var lidt mere forpligtende. Men på den anden side, så giver det jo noget engagement og ejerskab, hvis man selv vælger det. Jeg er ikke så bekymret for tilslutningen. Og Ralf, er du bekymret? Ikke med de meldinger, jeg har hørt. Der er jeg for så vidt ikke bekymret. Jeg er bekymret, når nogen begynder at tale om, at det skal være obligatorisk og sådan noget. Men det er jo så ikke det, vi peger på i rapporten heller. Nej, det gør I faktisk ikke. Skal vi springe videre til organisering? Jeg vil godt spørge. Der er flere ting, jeg godt vil spørge om. Men det, der undrer mig virkelig meget, det er, at Kombit, biblioteksudbuddet, som vi ved ligger og kører nu, der bliver lavet kravspæk i disse dage her, er totalt adskilt fra DDB, og vi ved jo, at det vil jo på en eller anden måde smelte sammen. Hvad er årsagen til det, Jacob? Det er simpelthen enighed om, at det kører i et andet regi. Jeg tror sådan egentlig også, at Kombit har en model, som er interessant, og som i hvert fald til sydlandet har vist, at der er tilslutning til. Men jeg ser, må jeg så sige, for vores vedkommende et stort behov for at koordinere selvfølgelig de udviklingsspor, der er. Det, jeg er enig med mit spørgsmål, det var jo sådan set, at jeg synes, det var to sider af samme sag, men I synes alligevel, det er to forskellige ting, som kan mødes senere. Jeg mener, man sagtens kan argumentere for, og det har vi sådan set vel også gjort, at når vi er over i det, som er i udbud i Kombit, så nærmer vi måske lidt mere noget, som man ikke kan kalde for infrastruktur, men mere kan kalde for en del af kommunernes sådan almindelige forretnings-IT, som man bruger det udtryk. Når man læser rapporten, så arbejder I med 3 modeller, og man læser sig frem og finder hurtigt ud af, at model 1, den gider I ikke have med at gøre. Det dæmmer allerede på side 2 eller sådan noget. Så, og man læser videre, og så man tænker, de tager sgu 3'eren. Men så kommer man til slutningen, og så tager I model 2. Hvad mistede I simpelthen ambitionsniveauet på et tidspunkt? Må jeg svare? Nej. Jeg tror, man skal se, sådan ser vi det i hvert fald fra styrelsens side,
model 3 også fortsat som et måske langsigtet perspektiv. Men jeg tror, vi vurderede også, nu nævnte du selv, at det har taget lidt tid, altså kompleksiteten ville ikke blive mindre, hvis vi skal til at tænke andre sektorer også ind i både finansiering og organisering fra starten. Og derfor virkede det, tror jeg, I var enighed om i arbejdsgruppen, at lad os nu prøve at starte med noget, vi har større sandsynlighed for at lykkes med, og så prøve at tænke det andet ind på en lidt længere bane. Lige til sidst, vi så sådan en skabelon over organisationen, styregruppe, koordinationsgruppe osv. osv. Jeg synes, den ser bureaukratisk ud, men prøv at forklare mig en gang til, Jakob, hvorfor den skal være så bureaukratisk. Altså, det var et lavet spørgsmål, var det ikke? Jo. Nå, bureaukrati er jo ikke i sig selv noget, der er noget galt med. Nej, altså der er jo i bureaukratien en ansvarsfordeling og sådan noget, og det er der sådan set lagt vægt på også at have i det her, fordi jeg synes også, at man kommer til, det er jo ikke kun udvikling det her, det er jo også at prøve at simpelthen at drive en infrastruktur. Der tror jeg, det er vigtigt at have en klar ansvarsfordeling. Jeg tror, i den praktiske hverdag, der vil det ikke føles sådan særlig bureaukratisk. Jeg tror, det her er jo den måde, man plejer at skitsere sådan noget på, at du har da ret i, at når man for eksempel kigger på de her faggrupper, der sidder nederst med noget indkøb og IT-gruppe og udvikling, som for eksempel er nogle adskilte kasser, det er jo meget uheldigt, hvis man prøver at lave en sammenhængende infrastruktur, og så har sådan nogle adskilte kasser, der ikke taler sammen. Men det er jeg sikker på, sådan bliver det overhovedet ikke. Altså. Det er vel også, hvis jeg må sige, udtryk for, at der er forskellige funktioner i de forskellige lag. Det lyder som, det er sådan meget bureaukratisk, og det kan det nok også se ud, når man kigger på planchen. Men man kan sige, dem, der kan sidde i koordinationsgruppen, det er jo, som jeg har antydet, dem, der ved noget om sagen. Sådan for alvor, på det tekniske plan også. Omvendt må man sige, der er også nødt til at være nogen i organisationen, som kan påtage sig på sektorernes vegne, om man så må sige, på statens vegne og på kommunernes vegne, påtage sig ansvaret for økonomien i det her. Og det er jo nogen, der i sidste ende skal kunne fyres af nogle andre, for eksempel KS bestyrelse, eller deres departementschef, eller sådan noget, hvis tingene går galt. Så der er brug for ligesom at være en klar og stærk governance i sådan et system som det her. Vi er ude over græsrodsorganisationen, om så må sige. Det er der selvfølgelig ingen tvivl om. Men er der ikke også brug for, at brugerne eller kommunen, eller hvad hedder det, bibliotekerne også er godt repræsenteret? Det bliver også nævnt, det skal vi jo i hvert fald ikke glemme i den her model. Og DB vil måske også godt på et eller andet plan gerne spille ind i det her, men de skal jo også være godt repræsenteret. Bliver de det i det her? Altså, i praksis, det er jo erfaringerne fra andre lignende konstruktioner, blandt andet Danmarks Elektroniske Fag- og Forskningsbibliotek, som har en konstruktion, der ligner den her lidt. Der, hvor det praktiske arbejde foregår, og indflydelsen er, det er i høj grad i de her faggrupper. Og der vil være rig mulighed for at få indflydelse. Derudover, så med den her målsætning om tilslutning, så vil man jo prøve at lave nogle løsninger, som folk finder fornuftige, og som de har lyst til at deltage i. Og jeg er også helt sikker på, at vi kommer til at lave en meget stor dialogindsats for at få involveret folk på alle mulige andre måder, ud over de kasser, man kan se her. Men den strategiske indflydelse, den findes i styregruppen. Sådan er det tit med styregrupper i hvert tilfælde. Kunne man forestille sig, at Bibliotekschefforeningen havde et menneske placeret i en styregruppe? Det er jo trods alt, ifølge rapporten, primært kunderne. Det kan man egentlig ikke forestille sig, fordi at det er besluttet i KL's bestyrelse og i staten, at den skal have den sammensætning, som den nu har. Så det tror jeg ikke, man kan lave om på. Nej, jeg tænkte i virkeligheden på den frie medlem af KL's frie medlem. Men det skal vi ikke sidde og tale om her. Sten. Ja, vi hopper til IT, og nu skal jeg da virkelig holde tungen lige i munden. Men vi kan jo starte sådan relativt simpelt. Der er jo lavet en e-region. Der er jo noget infrastruktur, der er noget arbejde, der er lagt. Hvor meget af det kan vi bruge? Bruge? Nå, hvor meget der vil indgå i det? Ja, hvor meget vil indgå i det her? Jamen, alle de løsninger, vi kan blive enige om, skal indgå, vil jo indgå. Jeg har, altså som udgangspunkt vil jeg mene, at der hvor folkebibliotekeren i dag køber ind sammen, og det er jo lidt spredt forskellige steder, man skal have en dialog om med de konsortier, der er, hvordan DDB enten kan understøtte, eller måske endda overtage de opgaver. Hvis vi kigger på folkebibliotekernes fælles nettjenester, litteratursiden, Pals Gavebod, biblioteksvagten, så ligger der i rapporten jo et forslag om, at den driftsstøtte, der i dag ydes, at det ryger ind i DDB, og det
kunne jeg egentlig også forestille mig, at sådan noget som e-reolen gør. Så og der er en masse løsninger, jo, som er helt fine, og som kan bruges. Og hele den infrastruktur, vi har baseret på ting, og dem, der allerede er i gang, der er jo både en masse erfaringer og en masse komponenter, som naturligvis vil indgå i løsningen. Kan man ikke sige, Jacob, alt hvad der overhovedet kan genanvendes, det skal vel genanvendes, fordi vi skal lave så omkostningsgod en løsning som overhovedet muligt. Det lyder som kommunalpolitiker, som man godt svarer, Rolf. Hvad hedder det? Så er der jo også, der er jo nogen, der har sådan lidt fobier over for biblioteker og IT-mæssigt. Er det måske ikke altid der, man lige linker ind? Hvordan kan man connecte de her systemer, sådan at man pludselig er inde på bibliotek, uden man ved det, som bruger? Det tror jeg faktisk er lidt vigtigt, især for nogle af de grupper, som måske lige biblioteket, det var ikke der, de skulle hen, men det kom de så alligevel. Hvordan tænker man det? Altså, det er jo der, synes jeg, at en åben infrastruktur virkelig viser sin værdi. Ikke kun, at bibliotekerne kan genbruge løsninger på tværs af sektoren, men også, at man kan få de her løsninger spredt ud, både i det kommunale landskab generelt, men også hos andre partnere. Altså, biblioteksvagten er jo et godt eksempel på, at man kan bruge en spørgetjeneste og placere den uden for biblioteksmiljøerne, og derved både yde en bedre service for borgerne, men også promovere biblioteket. Og hvis jeg må supplere, så er der en teknisk side af det også, der gør, at man, altså, i det omfang, man får lavet DDB på en måde, så det harmonerer med fællesoffentlige principper for IT-arkitektur. Nu nemmere bliver det jo også, at der er den connect mellem de forskellige kanaler, som borgeren befinder sig i, ikke? Jo, præcis, og det er jo også det, vi har snakket meget om her på årsmødet, at det er jo vigtigt, at det kan på andre måder også være indgangen til hele den offentlige sektor. Og det er, der så vidt vi forstår, og det kan jo bare bekræfte, at det er en vigtig element i det her. Altså, du tænker danskernes digitale bibliotek som indgangen til hele den offentlige sektor, eller hvad? Til i hvert fald dele af det. Bestemt. Altså, jeg synes ikke, altså ambitionsniveauet bør være højt. Jeg synes også, udover at lave et konkret samspil, så håber jeg da, at man kan etablere et samarbejde her, som også kan inspirere andre sektorer. Og ja, altså et samspil også over mod borgerservice og eller over mod skoleområdet, synes jeg, der er nogle meget spændende perspektiver. Altså det værste, der kan ske, det er, hvis vi bliver så optaget af for vores eget biblioteksunivers til at hænge sammen, at vi helt glemmer verden udenom. Den skal det jo også hænge sammen med. Vi skal også hænge sammen med borger.dk og sørge for, at de standarder, som det bygger på, er også noget, der harmonerer med standarderne i vores biblioteksunivers. Ikke? Sten, må jeg sparke en lille ting ind her? Ja. Lille ting. Hvordan kan det være, at bibliotek.dk kun er nævnt en gang i rapporten? Jeg tror kun, det er en gang. Det er i hvert fald ikke ret mange gange. Det er da en rigtig stor statslig succes, vi har med at gøre der. Og så det er som om, den ikke rigtig bliver brugt i den her sammenhæng. Jakob? Ja. Altså, det er jo sådan set en beslutning om, da man ikke gik mere i dybt med denne her model 3, hvor man også involverer andre sektorer, så blev den ikke så fremtrædende. Det hænger jo lidt sammen med, at det netop er en tjeneste, som rækker på tværs af sektorerne. Fag- og forskningsbibliotekerne har en aktie i bibliotek.dk, og det gælder også det underliggende Danbib-samarbejde. Selvfølgelig bør man tænke den her sammenhæng på lidt længere sigt, men det er meget svært lige pludselig at begynde at tænke. Altså, man bliver nødt til at sætte nogle grænser om, hvor skal vi starte hen med dansk konstitutivitet? Nej, altså ikke. Bibliotek.dk er ikke med, fordi den indeholder andet end kommunebiblioteker. Det er sådan set svaret. Ja. Vi skrider lige lidt videre, kan du ikke? Men altså, tilbage til det, vi snakkede om før, altså omkostningseffektivt som muligt, derfor skal vi jo kigge på, hvad der kan genbruges i den sammenhæng. Ja. Ikke? Det er jeg også sikker på, Jacob. Vi bliver nødt til at gå videre til noget indholdsmæssigt. Jacob, hvad er det, der gør, at licenserne, når det her bliver etableret, lige pludselig bliver billigere? Ja, altså, det er der også nævnt i rapporten flere grunde til, at det kan blive. Altså, den mest åbenlyse er jo, at man får større forhandlingsstyrke, når man går sammen. Og i modsætning til forskningsbibliotekerne, hvor man ofte forhandler med udenlandske forlag, der er monopoler, så skal vi her forhandle med danske forlag, og der kan man godt arbejde lidt med prisen. Så det at gå sammen giver noget mere forhandlingsstyrke. Men jeg tror, for det enkelte bibliotek skal man heller ikke undervurdere den administrative lettelse, der kan være i at gøre sådan noget her sammen. Fordi netbaserede materialer er faktisk administrativt, kan det være ret svært at forholde sig til, hvis man for eksempel skal sidde og lave materialevalg på mange e-bøger og den slags ting. Så det at tale sammen om det at købe ind sammen, det tror jeg vil være en administrativ lettelse for mange biblioteker.
Sten, der har været noget kritik. Ja, det har der. Ja, der har været lidt kritik fra Aarhus og København, og der har også været nogle forlæggere, som har været lidt nervøse. Men er vi egentlig midt i en dialogfase, og hvor lang tid var sådan en dialogfase? Du sagde lidt om det før, Rolf, men hvornår er det, vi begynder sådan virkelig at sige, nu har vi slået sømmene i? For det her, det er jo en rapport, der er frigivet, og det er på nogen måde, kan man sige, et godt bud, et rigtig godt bud. Men hvornår siger vi, nu kører vi? Det vil jeg nok være lidt forsigtig med at give sådan en endelig data på, men jeg tror, man må nok forvente, at 2012 bliver sådan et transitionsår, hvor vi skal have tingene på plads. Vi skal begynde at have de første ting på hylderne. Og frem for alt skal vi have en dialog med bibliotekerne, kommunerne, om tilslutningen til DDB. Og så bliver 2013 jo nok det år, hvor sådan DDB for alvor kommer over at flyve. Var det en god idé at sige, nu har vi en deadline, vi har en høringsfase, slut, så gør vi det. Fordi vi er jo meget ivrige efter at komme i gang med det her. Så det kunne måske nok være en god idé at sige, jamen, ligesom man gør i mange andre sammenhæng, nu har vi en høringsfase, vi kommer med gode bud osv., og så sætter vi nogle streger. Det kunne man sagtens forestille. Jeg synes, det der ligger lige for, det er selvfølgelig, at staten og KL lige får slået de sidste søm i forhold til konkrete aftaler om det her. Og så skal vi have bemandet en organisation, som endnu ikke er helt på plads, men det er klart, når vi får en koordinationsgruppe og får de første medarbejdere i et sekretariat, så kan man netop begynde på at lave en høring og begynde at have en dialog. Vi er selvfølgelig allerede i gang fra Kulturstyrelsen og rundt, og vil meget gerne komme rundt og snakke om det her. Men det er jo først rigtigt, når vi får bemandet den her organisation, at man rigtig kan komme i gang med etableringen. Hvornår er vi bemandet? Det håber vi her i foråret. Gør vi ikke det? Det er ambitionen. Ja. Og hvornår kommer deadline så? Presser vi lidt? Den kommer senere. Ikke meget senere, men det ja. Jeg tror, vi kører videre. Nu skal vi til at vurdere jeres indsats. Er jeres opgave løst? Jeg har bidt mærke i hvert fald to væsentlige problemstillinger, I satte jer for at løse. De nogle af dem er nævnt i selve rapporten, men også i forarbejdet. Borgerens frie og lige adgang til relevant information under afvikling. Det er en problemstilling, I gerne vil løse. Borgerens bopæl er afgørende for de digitale informationsressourcer, han kan få adgang til. Det var også en problemstilling, I satte jer for at løse. Hvis vi nu bare tager de to problemstillinger, har I så løst dem? Altså, Jacob? Ja, det er jo løse, det er måske så meget sagt. Har I givet bud på en løsning? Ja, det synes jeg. Altså, det man kan sige, DDB kan gøre med den her infrastruktur, og det der ellers kommer til at være i DDB, det er i hvert fald at fjerne nogle af barriererne for de kommuner, der ellers ville have svært ved at løfte den opgave. Det vi ikke kan løse, i hvert fald ikke har kommet med en løsning på her, det er, at kommunerne har forskelligt serviceniveau. Og derfor er adgangen også forskellig, fordi det koster penge. Og den udfordring, den står vi stadig altså, lidt tilbage med. Man kan vel også sige, at det her er jo en teknisk løsning. Der er jo stadig nogle politiske spørgsmål, som politikere har drøftet omkring det her, som handler om, hvad det skal koste, hvis man vil have lige adgang. Det handler om adgangen til stadigvæk selv at fastsætte serviceniveau og sådan nogle ting. Men det er jo ikke det, vi har besvaret i rapporten. Men vi er jo inde og røre med kerneværdierne, kan man sige, ikke? Den frie og lige adgang, som er lidt under angreb her. Er KL slet ikke bekymret for det? Jamen, det er vel noget, alle er bekymret for i en eller anden forstand, men jeg tænker, det handler jo ikke kun om at have infrastrukturen på plads, det handler jo også om at finde nogle forretningsmodeller på det her marked, nogle samspil med forlagene, der gør, at det her ikke kommer til at koste spidsen af en jet her. Altså, vi er jo nødt til at forholde os til, at der er nogle økonomiske realiteter, og vi kan vel ikke bare, som det er i dag, sige, at der skal være fri og lige adgang, og vi åbner fuldstændig for sluserne. Vi er nødt til at først at finde nogle modeller, der gør, at det her også er til at håndtere økonomisk. Ja. Altså, man kan sige med inspiration fra det eksisterende lånesamarbejde, så kunne det jo være spændende, hvis man kunne lave nogle modeller, hvor de kommuner, der ikke har råd til eller har lyst til, og have et højt serviceniveau på netbaserede materialer, kunne tilbyde, at borgeren kunne få det med en vis forsinkelse på en eller anden måde, som man jo egentlig gør,
med vores eksisterende lånesamarbejde. Hvis man kan finde nogle modeller på det med forlagene, som det er nu, kan man jo allerede bestille en artikel, og så får man den i print. Det er jo en lidt ringere serviceniveau, end hvis man abonnerer på det. Men hvis vi kan finde sådan nogle modeller, så der i hvert fald er en principiel lige adgang. Det synes jeg kunne være spændende. Men er det rigtigt, at når nu vi snakker fri og lige adgang, at kommunernes ret til at have sit eget serviceniveau i virkeligheden er på konfrontationskurs med den fri og lige adgang? Er det sådan, jeg skal forstå det? Altså, ikke, altså hvis du, sådan er det jo i dag. Altså, biblioteksloven er jo en rammelov, og der kan kommunalbestyrelsen jo selv fastlægge det serviceniveau inden for de rammer, og sådan er det jo også her. Jeg kan ikke, om man kalder det på konfrontation med, men sådan har det jo været længe. Okay. Der er i hvert fald noget trade-off mellem de to ting. Selvfølgelig er der det. Trade-off? Jeg kender bare ikke ordet. Trade-off? Nå, men vi taler jo som om, at borgerne i dag i det fysiske bibliotek har fuldstændig adgang til alle materialer. Men der er jo forskel på at have adgang til det ved at gå ned på sit eget bibliotek, og så kan man sådan set se det på hylden og låne det med det samme. Og så skulle bestille det hjem og vente temmelig langt på det. Ikke? Man må også sige, for nogle mennesker er det vel en barriere, det at skulle bestille noget hjem fra et andet bibliotek. Så der er jo ikke på den måde 100% fri og lige adgang i dag i det fysiske bibliotek. Den lader vi lige hænge i luften. Sten, vi skal jo til at give ordet frit, skal vi ikke? Jo, det skal vi. Lige for at forfølge det der med tidsramme. Kunne man ikke lave sådan en... Altså, der er mange fine organisationsdiagrammer, og de er gode på mange måder, men kunne man ikke... Kunne vi ikke få jer til at sige, at nu ansætter vi de her folk, nu laver vi en høringsfase, og så kommer vi i sving? Er det næste skridt? Jamen, det lyder da som, at det er skridtende. Ja. Jakob og jeg har bare ikke, skal man sige, prokurer til at sidde og sige nogle datoer lige nu her, fordi der skal nedsættes en formel styregruppe, som tager de beslutninger. Og lige nu er vi sådan i den forberedende fase, så det lyder sådan ud fra en generisk tænkning, som om det er de skridt, vi skal igennem. Ja. Så... Så som også politikere siger, jamen det tager vi videre, med videre. Det tager vi med videre. Ja. Det er godt. Men rigtig mange tak, fordi I stillede op her. Om et øjeblik, så åbner vi op for salen. Og på FU's vegne vil jeg godt sige, at vi vil DB vil være en meget konstruktiv medspiller. Vi ønsker virkelig det her projekt alt muligt held og lykke. Men lad os få nogle input her på salen. Er der ikke nogen, der går rundt med mikrofoner? Jo, no. Hanne Pigonska. Først og fremmest tak for et fantastisk godt oplæg. Altså, det er fint at få rapporten tykket på den måde, og det var super relevant, og I har gjort det rigtig godt. Det kan kun gå for langsomt. Men jeg har et spørgsmål til dig, Ralf. Fordi du sagde, det var da vi så den der PowerPoint over udviklingen inden for de forskellige medier. Og så sagde du, på den korte og på den mellemlange bane kan det nok ikke erstatte det fysiske bibliotek. Kunne jeg få det uddybet? Jeg tænker, der måske i dit spørgsmål ligger, om jeg forestiller mig, at det fysiske bibliotek fuldstændig bliver lukket en dag. Det vil jeg personligt ikke tro, at det gør. Men jeg ser der for mig en fremtid, hvor de fysiske materialer spiller en langt mindre rolle i det fysiske bibliotek. Det tror jeg vil komme helt af sig selv. Fordi efterspørgselen efter fysiske materialer om 10 år vil være formentlig forholdsvis begrænset. Der er også nogen, der taler om, at det fysiske bibliotek slet ikke findes om 10 år. Og det kan der også godt være. Det tror jeg sådan set kun, man kan have nogle forskellige personlige opfattelser af, hvordan det gør sig gældende. Jeg kan jo bare godt se for mig, at vi har brug for fysiske rum stadigvæk i kommunerne, hvor borgerne kan møde kommunen, også møde måske fysiske materialer, men en fuldstændig 100% digital kommune, det ender vi nok ikke i. Og så er biblioteket måske i virkeligheden det sted, som vi omdrejer os på. Men det er jo sådan nogle personlige kendelsestyperier. Nikolaj Heidemann, jeg har et spørgsmål. Nu er jeg blevet konfronteret med, i hvert fald af Lars, omkring udfordringen i at etablere en organisation, som måske udefra kan se bureaukratisk ud. Men i forhold til valg af model, hvordan har I nogen bud på, hvordan I vil fastholde
at sikre den dynamik, som for eksempel der ligger i model 1 i den videre udvikling af Danskernes Digitale Bibliotek, Tænk-samarbejdet, som kan man sige, som I jo roser, og som der også er lavet en konsulentrapport på, der roser, men kræver, at det ligesom kommer ind i en mere fast og styrbar organisatorisk ramme, er jo et udtryk for en høj grad af dynamik. Hvordan har I nogen idé om, hvordan I vil fastholde den i model 2, som er valgt? Ja. Ja, altså, vi har nogle idéer, men det vil i høj grad også være op til den DDB-organisation, der bliver lavet om, hvordan det konkret udmøntes. For først vil jeg sige, at det er jo ikke alt biblioteksudvikling, der nu nødvendigvis skal ligge i DDB. Vi har fortsat jo en udviklingspulje for folke- og skolebiblioteker, hvor det lokale bibliotek også kan søge om tilskud til alle mulige udviklingsprojekter. Så den del findes stadigvæk. Hvis man kigger på den tekniske udvikling, der også skal foregå inden for rammerne af DDB, så tænker jeg, at den udvikling, man har set i Tænk-samarbejdet, den community, det engagement, der har været der, det er jo vigtigt at bevare det. Og derfor skal man formodentlig tænke sig godt om, når man kigger på den IT-gruppe, og hvordan man skal organisere det, og om i hvilken grad man skal have udvikling ind i den gruppe, eller det skal ligge ved siden af. Men det tror jeg må blive en konkret opgave for de mennesker, der nu kommer til at bemande det. Men du har ret i, at det at bevare det der foregår ude på de kommunale biblioteker, og have den der lokale udviklingskraft, det er meget vigtigt. Det er enig. 100% enig. Jørgen Ryge Rasmussen. Hvorfor er det en frivillig ordning, og når I så regner med en tilslutningsprocent på sådan 80-90 stykker, så er der en 10-20% i allerede på forhånd, siger, at de kommer nok ikke med alligevel. Når det så er frivilligt, hvem er det så, I forestiller jer? For I må næsten have plottet ind på et kommunekort og sagt, at de der, de er alligevel for fattige til at være med. Og tror I ikke, at med frivilligheden, så bliver det en yderligere skævvridning af det, i forvejen det skævvridende danske landskab? Det er besluttet, at det skal være en frivillig model, fordi at vi synes, det er godt, at man slutter sig til ting frivilligt, når det er noget, som ligger inden for kommunernes domæne, kan man sige. Jeg tror, at man må sige, at de der 80-90% er bestemt ikke udtryk for, at vi forestiller os, at der skal være 10-20%, der står udenfor. Vi håber, det er 100%, der bakker op. Men 3 er jo også forholdsvis kort tid, og der kan være kommuner, der kan have svært ved at økonomisk og finde ud af, hvordan det skal hænge sammen. Og der kan være alle mulige grunde til, at man ikke lige på en kort bane måske slutter sig til. Jeg vil være overrasket, hvis ikke vi når det 80-90%. Jeg vil også være overrasket, hvis vi om 5-6 år ikke er tæt på de 100%. Men hvis nu vi skal være helt ærlige, Jacob, så handler det vel også om, at vi har sat den der grænse, fordi at staten jo også har et ønske om, at hvis de lægger penge i det her, så vil de også gerne have garantier for, at der kommer god opslutning til. Så derfor er det også sådan en overligger, hvor vi ligesom har sagt, jamen, altså, vi forventer også noget. Nu taler jeg for Jakobs vegne. Vi forventer også noget, når vi lægger penge i det her, og vi synes måske smertegrænsen det er omkring det der. Og hvis ikke vi når op på det punkt om 3 år, så må vi diskutere med KL. Hvem er nu, der er hvem her? Med KL, hvad vi så gør, om vi stadig skal smide penge i det her. Jeg prøver ligesom at udlægge. Ja, jeg er enig. Vi vil runde af her, og jeg vil sige mange, mange tak, fordi det var meget, meget godt præsenteret i overholdt tidsramme. Jeg håber, I fik noget ud af det her. Og det var skarpe, gode spørgsmål. Tak for det. Der er lige en enkelt ting omkring, at bibliotekerne er kommunens rum, Ralf. Jeg tror også, at bibliotekerne er borgernes rum. De er også kommunens rum, men de er også borgernes rum. Og bibliotekerne, som du egentlig, da du svarede på, hvordan den digitale udvikling går, er i den grad under forandring. Og under forandringens pres, ligesom så meget andet. Men mange tak til jer to, og vi er sikre på, at der kommer nogle deadlines og nogle høringsfaser, som vi kan fortsætte diskussionen. Men mange tak for det.